Det er okay. Du har ikke gjort sig tæt på. Der er også en ISS, my friend. En ISS? Åh, oh, det er black. Det er helt sort. Er det sort? Det er sgu sort. Ej, det er fedt, det her. Ej, det er fedt. Det er så fedt. Ej, det er fedt, Svend. Du er genial, men jeg elsker dig. Den går nu væk. Det er mad for tusindårsæg. Tusindårstysker. Det er aldrig for godt. Dufter og smager. Det ser faktisk også meget, meget delikat ud. Det er syltetøj. Er det bare ligget der i 10 år, eller? Det er helt sikkert 1000. Det er sky. Fuck, hvor det klamt, man mærker. Fuck, hvor det ulækkert. Det sagde vi også. Nej, blommen bliver sådan grøn ind i det, fuck nu. Mums. Fy for satan, da. Nej. Uno, dos, tres. Au, svær. Nej. Nej. Au, nej. Han brækker sig nu. Skyld det ned. Skyld det ned, bror. Nå, kan du lukke. Nej. Var det godt? Var det godt? Delikat. Jamen, jeg tror, det hedder...